introducera oss Mads! Vi valgte at gå ned og købe noget krydderi, og så købte vi en af de der med blandet, alt blandet. Det er Mads. Og tak fordi du er med i aften. Selv tak. Jamen dejligt. Nå, hvad er I mest bange for, mine damer her? Er noget, I er bange for overhovedet? Ja. Mads. Ja. Det er sgu fair nok. Hej. Vi har nemlig lavet en sang på vores nye plade, der handler om noget, som vi ikke rigtig bryder os om, tænker vi. Og det er selvfølgelig at være stuck in an elevator! Hvor fedt er vi lige, ikke? Og den går sådan her.